er, når man altså, er lidt anderledes, altså underfundig også. Det ved jeg ikke. Overbærende? Jeg ved ikke, altså jeg kan ikke... Det ved jeg faktisk ikke. Jeg har aldrig brugt det ord før. Underfuld. For mig der er der et eller andet mystisk i det. Så tænker jeg, at man ikke er fuld, som om når man er i byen eller sådan et eller andet. Jeg ved det ikke helt. Den er svær. Jamen det er sådan lidt mystisk, lidt svær at få hold på, og sådan lidt med lidt speciel tankegang og sådan. Altså underfuld. Man mangler lidt for, at det fylder op. Sådan. Nej, tænker du det? Nej. En dejlig person. Underfuld, det tror jeg, det er en dejlig person. Det er ikke noget, man fuld af. Eller ikke fuld. Jeg er jo betegnet som et godt selskab, hvis du er en, der ikke drikker i selskabet. Alle de andre, de er fulde og sådan noget. Så den person, der ikke drikker, han er underfuld. Det vil jeg betegne som. Jeg har ikke hørt ord før. Underfuld, nej, det kan jeg ikke. Den underfulde verden. Ja. Ja. Teatrets verden, den er underfuld. Nej, den er god.